Så forstyrrer jeg lidt igen. Vi havde jo lovet at følge traditionen, og herefter desserten, som jeg håber, desserten, så siger vi forretten, at vi er klar til traditionen. En rigtig god tradition om at uddele læsernes pris, litteraturpris. Vi har en rigtig god samarbejdspartner, Berlingske Tidende. Vi har også nogle flere litteratursiden og saxo.com. Men jeg er altid rigtig spændt på det her øjeblik, når nogle af de veltalende herrer fra Berlingske Tidende, og i det her tilfælde Søren Kasseberg, som for anden gang skal uddele det her, vil sige noget om, hvorfor jeg, og jeg tror rigtig mange af jer andre, sætter pris på vores modtager af prisen. Så Søren, vil du komme herop? Kære tilhører, så kommer tidspunktet, hvor vi skal oplyse om, hvem der har vundet læsernes bogpris, som det hedder, 2015. Og til dem, der måske ikke kender detaljerne, skal jeg sige, at det er jo en pris, som Danmarks Biblioteksforening uddeler i samarbejde med Berlingske, med Saxo.com som medsponsor og med Litteratursiden.dk som en partner, der også er ude på sidelinjen. Det er en pris, som er blevet uddelt siden 2004. Den er på 100.000 kroner, og den er en pris, synes jeg selv, og som jeg oplever, der har fået en prestige og en anerkendelse rundt omkring. En pris, som flere tusind danskere stemmer på hvert år, og bidrager til at ligesom vise, hvad er det, danskerne har lyst til at læse, hvad er det, de allerhelst vil læse. Der er 10 bøger at vælge mellem hvert år, og vi vælger altid 10 forskellige bøger, meget forskellige bøger, både faglitteratur, børnebøger, skønlitteratur og digte. Og så er det altså op til danskerne, og helst så mange danskere som muligt, at finde ud af, hvem det så er, der skal vinde. Og den bog, den forfatter, der har vundet i år, det er Puk Damsgaard. Og det er for denne her bog, Hvor solen græder. Hvor solen græder er en personlig beretning fra Syrien. Det er en personlig beretning fra en kvinde, Puk, der har været udenrigskorrespondent i mange år for DR. Det er en historie, der handler om et land, som har været ved, eller er ved at gå i opløsning. I ved alle sammen fra de reportager, som Puk har sendt fra DR1 og fra andre steder, hvilke frygtelige ting, der foregår. Det er også samtidig en bog, som har et personligt touch, fordi Puk jo inddrager sig selv, fordi Puk i sin bog skriver om mennesker, hun kender og holder af, og om mennesker, der lider under krigen, mennesker, der oplever krigen på forskellige vis, og også dem, der er skurke, både helten og skurkene, men i meget høj grad dem, som er mere eller mindre uskyldige ofre for den forfærdelige krig. Og Puk, jeg er jo selv journalist, der har været journalist i rigtig mange år, og jeg ved, hvor svært det er overhovedet at lave journalistik, selvom man bare sidder fredeligt og stille i København, eller nærmest omegn og skal skrive noget eller gøre noget som journalist, så er det et vanskeligt fag, fordi det kræver engagement, det kræver, at man kan formidle ting, det kræver, at man er præcis altid i det, man gør. Det kræver, at man inddrager sig selv, men aldrig overdriver inddragelsen af sig selv. Og jeg tænker på, når jeg læser din bog og også ser dig på tv, hvor fantastisk meget sværere, hvor fantastisk meget større udfordring det er at skulle operere og virke som journalist på de vilkår, du gør det. Jeg synes, det er ærefrygtindgydende, at du overhovedet er i stand til at gøre det, og det er helt fantastisk, og det er en oplevelse hver gang. Det, som så er så vidunderligt, det er jo, at du så også nu har skrevet en bog. Det vil sige, at man nu kan opleve dig ikke bare som en, der er en fantastisk formidler på tv, men som også en, der er i denne her smukke, fine bog, og har
har foldet dig ud som skribent og vist, at man også kan formidle en krig og en konflikt i en stor og større sammenhængende skrift. Nogle af de stikord, jeg synes passer på din bog, det er, og på dig som journalist, er, at du er enormt kompetent, selvfølgelig. Du er meget nærværende. Du har en eller anden coolness, og samtidig med, at du er dybt empatisk og indfølende i forhold til de mennesker og de ting, du arbejder med. Og så er der det fine ved både den her bog og det, du laver i øvrigt som journalist, er, at man bliver klogere hele tiden på det faktuelle, på krigen, på grusomhederne, på det politiske spil, der foregår. Man bliver også, og det synes jeg er nok så vigtigt, man bliver klogere på de mennesker, der er en del af den konflikt, for eksempel Syrien, som du dækker. Man får så også i denne her bog, blandt mange andre ting, en kærlighedshistorie. En kærlighedshistorie mellem to mennesker, som du har været helt tæt på. En kvinde, som har levet et dybt privilegeret liv i Damaskus, som bliver kæreste med en oprører, som selv tilslutter sig de her oprørere. Vi læser om denne her kvinde, hendes dagligdags bekymringer med hendes make-up og med hendes... hun bliver lidt tyk og synes, hun er blevet lidt for tyk i hvert fald. Hun skændes med kæresten. Der er alle de her meget, meget dagligdags ting, som man kender fra alle steder i verden. Samtidig med, at bomberne falder og granaterne springer. Så den her fantastiske dobbelthed af, at vi er i en frygtelig situation i Syrien, og samtidig er der en hverdag på godt og ondt. Og den her dobbelthed formidler du så fantastisk godt. Og jeg har lige fundet nogle linjer her fra bogen, som jeg godt vil læse op, som handler om din kvindelige næsten hovedperson Nure. En måned efter hun mødte Michelle, begyndte hun at se ham til jævnlige kaffeslapperasser på en af byens caféer. Hun elskede det lange, velplejede skæg, de runde, uskyldige øjne. Michelle var fra en landsby kaldet Bakar, nord for Damaskus, som Nure aldrig havde hørt om, på trods af det helt særlige ved byens borgere, at de talte aramæisk, Jesus-sprog. Nures nye eventyr gik gennem en vild landsbyknægt og smugler i mørkeblå halvstram læderjakke. De blev venner. Michelle trak hende ind i væbnede oprørskredse, hvor hun følte sig beskyttet. Hun besøgte ham i Barsæ, en forstad til Damaskus, hvor både våbnene og modstanden hobede sig op. Der er også et andet sted, jeg godt lige vil læse lidt op fra, som handler om, hvor barsk det kan være. Bombeangrebet kom midt under teen og kagerne. Flyene fløj lige over os og ramte alt for tæt på. Lejligheden flød med vores beskidte tøj, make-up, computere, dimser og kabler til kameraet, fugtige håndklæder, der hang til tørre, opvasken ventede i køkkenet. Det eneste, vi nåede at få med, var vores veste og hjelme. Vi efterlod i al hast rodet i Nassers lejlighed. Han havde ellers inviteret os på frokost samme eftermiddag, men han var ikke vendt hjem fra arbejde endnu, og hans familie i stueetagen insisterede på, at vi forlod stedet, efter at deres vinduer var blæst ud. De frygtede, at det var os, der var målet. Det var ikke tiden til en overdådig frokost. Sådan skriver Puk, og sådan skriver hun hele vejen igennem denne her fantastiske bog. Og hvis jeg skal sige helt overordnet, Puk, det du gør, som jeg ser det, det er, at du veksler meget suverænt mellem det der overordnede krigens gang, det politiske, og så det meget nære, det meget konkrete mennesker, der oplever en konkret lidelse, angst og død og konflikt. Du lægger ikke skjul på noget, man får det hele at vide, men det bliver aldrig sensationelt, det bliver aldrig sentimentalt. Det har en tone, som gør, at man som læser selv lægger de følelser ind i det, som skal lægges ind i det, men du præsenterer det på et sølvfad, så man selv kan være med. En katastrofe, kan man sige, bliver nærværende i den bog, du har skrevet, og også i alt det andet, du laver som journalist. Og udover at den her bog simpelthen er en fantastisk læseoplevelse, så er det jo også samtidig en bog, som for den, der læser den,
gør klogere, som gør, at man i højere grad som dansker langt væk fra alt det her frygtelige, kan føle, hvordan det må være at være i krig, og måske også i virkeligheden engagere sig mere, ikke bare i den her konflikt, men i alle mulige andre konflikter. Og dermed bliver den her bog en bog, der rækker ud over det konkrete emne, men som handler om krig måske til alle tider, og det, den gør ved folk, og det, vi andre måske kan gøre for at forhindre det. Tillykke. Tusind tak, Søren, og tusind tak til alle de læsere, der ikke bare har stemt på en bog om Syrien, men også har læst den, selvom, som også Søren siger, handler om noget, der er meget langt væk. Det er jeg simpelthen så stolt af, og jeg er også overvældet, vil jeg sige, over, at udlandsjournalistikken godt kan blive mere væsentlig end masser af fantastisk velskrevede bøger, som de andre forfattere, der var nomineret, har skrevet. Det vil altså krimier. Det vil altså et portræt af Astrid Lindgren, som alt andet lige er mere folkekær end Syrien. Det har været en lang og fantastisk og ganske forfærdelig rejse for mig at være på at skrive den her bog. Men den er jo lidt slut for mig, rejsen, i den forstand, at jeg kan jo rejse ind og ud af Syrien, som det passer mig, så længe der ikke sker noget. Og i aften vil jeg da gerne sende et par tanker til dem, som jeg har skrevet om, som er virkelige mennesker, og som hvis rejse desværre langt fra er slut. Og for jer, der ikke har læst bogen, vil jeg selvfølgelig ikke afsløre noget, men jeg vil da alligevel midt i al grusomheden, som stadig foregår i Syrien, nævne, at hvis der er nogen, der har læst bogen her, så er Mohanet, som jeg følger, som tilslutter sig oprøret. Han er universitetsstuderende. Han vil gøre noget for, at hans venner og familie ikke bare skal slås ihjel. Han trækker sig så fra oprøret sidenhen, men bor altså stadig nord for Aleppo, hvor hans by er indtaget af islamister, og hvor de i øvrigt bliver bombet hver dag. Han er for meget kort tid, skrev han til mig, at han lige var blevet far. Og det er jo også nogle af de ting, som er værd at beskæftige sig med i den krig. Og jeg tror også, at noget af det, der har gjort allermest indtryk på mig, er faktisk de øjeblikke, hvor Nure bliver hysterisk over, at hun har fået indtørret øjenlåg, selvom at hun næste øjeblik kan dø. Jeg synes, det er en ret fantastisk. Det er ret fantastisk at opdage, hvor meget vi i virkeligheden også bare er mennesker selv, når vi bliver ramt af det aller værste. Som sagt, så er jeg rigtig glad for, at udenlandsjournalistik kan blive væsentligt for en bredere skare, også om et emne, som jeg godt kan forstå, for mange ligger langt væk fra deres hverdag. Og jeg tror også, det har krævet noget andet af mig, fordi nu snakkede Søren også en del om det her med journalistik og journalister, og jeg tror, vi desværre nogle gange har en tendens til at gemme os bag sådan nogle journalistroller. Og jeg er ikke sikker på, at man når så langt med det i Syrien. Samtidig har jeg også fundet ud af, at man godt kan komme meget, meget tæt på et menneske og stadigvæk bevare sin kritiske sans. Det er journalister jo meget optaget af. Heldigvis, vi skal være kritiske over for vores kilder, men jeg kan ikke se, at man ikke kan være meget tæt på et menneske og samtidig forholde sig kritisk til det menneske, fordi jo tættere jeg er på Nure, desto mere har jeg også fået lov til at skrive alle de mindre flatterende ting ved hende, og jeg har fået hendes tillid, og jeg har også stillet de spørgsmål, der skulle stilles. Til sidst vil jeg bare gerne sige tusind tak til mit forlag, til forlags
redaktør Kim Hundevat for at bakke mig op i det her. Og jeg vil også gerne sige tusind tak til, nu ved jeg, der er rigtig mange af jer, der har med bibliotekerne at gøre. En fantastisk indsats I øder hver eneste dag for at gøre al slags litteratur, også litteratur for Syrien, væsentlig og lade den komme ud til danskerne. Og så vil jeg selvfølgelig også sige tak til min familie, som ikke er her i dag, men som lever med mig på daglig basis. Og som altid er opbakende, så tusind tak for det.